klare billeder fra videoovervågningen er alfa og omega, når politiet skal efterforske og opklare grov kriminalitet. Det kræver en professionel tilgang til opsætning af videokameraer og kvaliteten af det billedmateriale, der kommer ud af overvågningen. Et godt eksempel på en god billedkvalitet er et Hikvision Darkfighter IP-kamera, som her er sammenlignet med et traditionelt IP-kamera. Og her befinder vi os på en parkeringsplads. Igen ser vi en uovertruffen billedkvalitet fra Darkfighter IP-kameraet. Disse billeder viser forskellen på Darkfighter PTZ og et traditionelt PTZ-kamera. Begge kameraer kører med White Dynamic Range, som dæmper modlys og fremhæver de mørke områder. Afstanden mellem kameraet og bilen er 100 meter. Darkfighter vinder igen på billedkvaliteten. Du kan hente mere information om Hikvision Darkfighter på Solarsikring 24/7.